Jeg har knip. Jeg vil have noget at spise nu. Hvorfor skal jeg spise det her? Jeg kan godt lide at spise, kan du ikke også? Hvad? Jeg har ondt med. Altså, det er altid godt at spise en sund og varieret kost, især for... Hvorfor er det? På grund af visse, vidste du ikke det? De begynder på sådan en hel masse sperm. Vil du prøve at smage? Ja, det vil jeg faktisk gerne, men der er også grøntsager i tortilla. Nej, der er bedre i det her sperm. Nej, det er det rigtige sperm fra min pik. Se. Kusse. Nej, det er ikke en kus, det er en pik. Kusse. Pik. Kusse, pis. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Ron. Jeg vil gerne have noget salat. Tak. Må jeg gerne få det? Nej, det må du ikke. Fordi det koster penge. Nej, det gør jeg ikke. Ron køber her. Kussefabrikken. Jeg er så lækker. Er du ikke? Jo, jeg er så. Men du ligner en dildo. Ja, men du ligner en dildo. Ja, det gør jeg faktisk. Men du ligner en dildo. Det gør jeg faktisk. Gør du ikke også det? Jo, det gør jeg så, men... Jamen, må jeg ikke tælle færdig, hva'? For at fyre, hvis jeg ikke må tælle færdig. Jeg er ekspeditør One, men nu skal jeg lære jer sund og varieret kost. Hvad? Kan du lide? Jeg kan ikke lide det der. Men prøv at se, hvad jeg har med. Jeg har tortillas, og der er faktisk også salat i. Her. One, det er så sundt. Du må ikke spise det. Ciao. Se, hvad jeg har købt. Det var sundt. Det er, synes du ikke også? Se, jeg har filmet en del sådan. Halløj. Det er mig, der filmer. Hallo, det der er altså et børnekamera. Det ved du godt, dildoen. Ja, det ved jeg godt. Hvorfor kalder du mig dildoen? Okay. Altså. Vil du knippe mig her? Ja, knip mig, så får jeg gang i mig igen. Optag til 2. Se. Knip mig. Hvorfor knipper de mig ikke? Hvorfor knipper de mig ikke? Se, hvordan de knipper. Hvorfor knipper de mig ikke? Hvorfor? Fordi du er træls, og du spiser sundt. Jamen, det gør jeg. Optag til 2. Må jeg gerne få noget sundt i sin mad? Vil du ikke også have noget sundt? For helvede. Hvad? For helvede, Ron. Du er så klam. Du går og knipper salaten. Jamen, hvorfor skal du mig ud for det? Jamen, jeg knipper så faktisk salaten. Okay, til 5. Jeg kan godt passe. Jeg spiser alt for sundt. For helvede. Optag til 3. Jeg skal have noget sundt. Jamen, der er ikke mere sundt. Du spiser det ikke. Jamen, jeg skal have det sundt. Nu. Optag til 30. Jeg kan ikke passe den. For fanden det. Okay. Optag til 30. Knip mig, Pip. Hvorfor ikke knippe mig her i dag? Jeg trænger til at blive knippet. Stop. Knip mig. Slut!